velkommen til en fucking ny video. Vi har kærestens Aeros her, og vi har min sindssyg Gilera. I dag så tænkte jeg at prøve at lave en top speed video med hendes Aerox og se hvor meget vi kan komme op på. Det eneste som er taget på den, det er, hvad hedder det, skiven. Men den har stadigvæk den der klamme udstødning med to begrænsninger her og indeni. Så ja, vi får se hvad den laver nu med bare den her opsætning. Og vi kommer til at få en slags, ja, Gianelli Go helt ny i dag. Men det er en Yasuni Aco. Jeg har aldrig hørt om den udstødning før. Så vi ser hvad topspeeden er sådan her først, og så når vi får udstødningen, så ser vi efter hvordan topspeeden er med den. Så ja, bare blive hængende. Okay, vi skal lige købe nogle trøjer og noget at drikke. Sindssyge mand. Altså den trækker alt for godt. Og så har man også den perfekte dyse i. Er du sindssyg med en benzinkran, mand? Godt, det ikke var politiet her. Er du sindssyg, mand? Min benzinkran! Jeg stængte op min benzin. Det gode er, at panseren ikke var her. Jeg ville have været færdig, mand. Skal vi bytte dig? Hvorfor? Kom nu! Bro, om du vil hjælpe en fyld gas, så gør det fra 30 km i timen. Men hold det ikke længe, for det er fortfarande den nye cylinder. Yeah. Nej, det er noget med det. Prøv at se alle sammen, hvad jeg har fundet her. En PGO, en 4-hjuls PGO.
Det er jo fandme vildt, mand. Jeg svæver. Hvis man kunne finde sådan en her, næsten helt splinter ny, ville det være for vildt. Hvor er det sygt, mand. Ja, vi er her på grund af... Ja, PMX. Vi er her på grund af kæresten, som hun skal lige fikse sin speedometer. Skal du være med på videoen, blot? Så har vi en af kongerne her, mand. Han er med til at hjælpe med at fikse knallerten, mand. Kæmpe stor 24 cm. Okay, alle sammen. I skal lige se den her. Det er en elektrisk her. Jeg har lige fået lov til at prøvekøre den. Det er første gang, jeg har nogensinde prøvekørt sådan noget her. Skal vi se her. Det går så til brems, hva? Dette, det går så brems. Ja. Wow. Hvor er det vildt, mand. Hvor er det vildt, mand. Og shout out til ham, som lærte mig prøve den, mand. Okay, den driften. Så fedt. Verkligen. Verkligen. Shit. Den här låter som en fucking mål. Ja. Ja, jag sa på förra gången jag sa det, hade du inte fingrar. Nej. Vill du testa och se hur den går? Ja. Okej. Okay. Ska vi se här. Se. Du har också skjutit CC på nu. Nej. Jag svär. Stage 6. Jag såg din video när du gasade och mätaren bara flickade. Ja, ja. Ska jag se här. Vågar man testa? Vad säger du, bro? Vågar man testa det? Ja, ja. Alltså, du har kört trimmade moppar, va? Ja. Okej, om du ska ge full gas så gör det från 30 km i timmen. Okej. Och du vet ju detta till bakbrems, frambrems. Ja. Ja. Ja, ja. Fan, jag vill också testa. Hade du varit lite äldre hade jag låtit dig, bror. Jag är 14. Den tar riktigt bra tak efter 30 km i timmen. Ja. Så det där den... Ja. Vänt. Kärsten, hon ska lige prøve att lave en burnout. Se, håll in forbremsen och ställ dig helt foran. Hård. Lad mig prøve. Okej, okay, men lad mig lige prøve att ta den där. Ah, den kan jag. Okej. Ja. Lægger ned. Giv den her video en kæmpe stor like, for min mobil den kan gå i stykker det her. Okay. 3, 2, 1. Vi har måske brug for en længere vej, men... Wow! 71 km i timen! Det er fandme godt! Jeg sværger, havde vejen været lidt svær, vi kunne have kommet på de der 75. Kan jeg vide, hvad fanden den laver så med... Hvad hedder det? Med den der Yasuni Eco, vi har bestilt. Altså, det er ikke en knækudstødning, men den minder lidt om Genelli Go. Er du sindssyg, hvor det fedt, mand? Sådan. Så kom hun der. Gissa, hvad den gjorde.
71. Kom. Ge inte full gas i början. Ge full gas. Sådan, så er det blevet tid til at give shoutout til medlemmerne. Shoutout til Jackie Lund, shoutout til Daniel Solhøj Hansen, shoutout til Markus Christensen, shoutout til Goethe, shoutout til Kasper Jensen, shoutout til Abno og Berisha, og shoutout til Carl Mikkelsen, og shoutout til Vildler. Måden du bliver medlem på, det er, at du går ind på min kanal, så står der her og bliver medlem. Og så er der den her shoutout nye videoer, 19 svenske kroner, 12 danske kroner. Det vil sige, at hver gang der kommer en ny video, så får du en shoutout en hel måned. Så hvis du er ny her på kanalen, så husk, subscribe, like den her video, og så ses vi i næste afsnit. Vi ses, mand.